Men ved du hvad? Selv. Højre. Tager du dit røvhul? Højre. Sande lavere. Lavere. Den idiot der. Kan vi, man drikke Morgan. Man drikke Morgan. Det er Johnny. Come on, baby. Kom så Johnny, min gamle som på. Min nye rumbo. 1, 2, 3, 4, 5. Ja, det er en Simon Vest her, hva'? Jeg luk røv, mand. Du er en fucking homokamera, du har. Simon homokamera. Simon. Jeg vil sige højre. Jeg kan ikke sige lidt højere. Sådan er det bare, så lavere. Så hvad så? Fuck! 4. Helt sikkert. 4, kom. Oh yeah. Kan Simon drikke Morgan? Kan Simon drikke Morgan? Sådan. Det er første hånd. Prøv at se sådan en fucking homo, mand. Prøv at se ham, mand. Prøv at se, det gør sådan her ved ham, ikke? Han er en værfuld mand, han. Jeg er ligeglad. Jeg tror nok lige, jeg er kold. Jeg siger over. Så er det opsummering af lortet. Så siger jeg over. Så siger jeg over. Så siger jeg over. Nå! Nå? Det skal Weeman. Kan Weeman drikke Morgan? Kan Weeman drikke Morgan? Nu er det ham, der dealer. Jeg sidder og drikker det på 5 år. Man kan godt drikke, du må ikke give noget. I morgen? Nej, jeg må ikke få noget, så længe jeg sidder med punkten. Jeg må give videre der. Hallo, han må sgu da ikke få, når han sidder med punkten. Kan Weeman drikke Morgan? Kan Weeman drikke Morgan? Drink. Så dig. Er det Peter? Jeg tror snart Peter Kasker, han kommer. Kasker. Peter Kasker. Wallah, mit navn er Peter Kasker. Jeg styrer skolen her. Skal det være over, ikke også? Under. Hej, forkælet. Under. Under. Hvad laver du? Er du fucking fuld, mand? Nej. Hvad skal du have, Peter? Så har vi bare med det over på sidelinjen her. Peter. Over. Over. Ja. Så er der 5 kort. Martin, du drikker. Kan Martin drikke Morgan? Kan Martin. Hvor mange på? Det lyder som en junkie. Hvad ringer det her, der mangler på? Selvfølgelig. Hvad mangler du? Nok, og en fanden står. Ja, fanden her, han når det til at have sådan noget. Sjov det. Han lugter af krig. Ja, så går over til Sjæren og ser, hvad du skal. Ja. Nå, vi går over til Sjæren. Ja. Lad os gå. Der er ikke nogen hjemme derinde, eller hvad? Der er ikke nogen hjemme derinde, vel? Er det det? Så I skal ikke tro ham igen? Nej, men det er bare for, om vi kunne høre musik. Ja. Bare lidt. Ikke højt. Okay, det er også i orden.